Hvad er en Disney-klassiker uden musik? Nu kommer den bedste filmmusik fra Disney-klassikere. Et opsamlingssoundtrack med 20 sange, hvor mange er blevet Oscar-belønnet. Hele familien vil genkende den. Kan købes på CD og MC fra november 95. Lise Dandanel indleder Løvenes Konge med En Verden af Liv. Samme gamle sang fylder sin opgang, rammer som et lyn, åbner for dit syn. Skønheden og udyret synges Anne Herder fra Jørgen Lindorff. Mester Aladdin, sig, hvad kan jeg gøre for dig? Lad mig tage bestilling, skrive ned. Du har aldrig haft en ven som mig. Livet er din restaurant, og jeg er til for dig. Du en ven som dig, synger Preben Christensen. Du har aldrig haft en ven som mig. Yeah! Have that skønt! Have that skønt! Havet er skønt, synges af Thomas Eje. Min titel er King of the Swingers, en såkaldt VIP. Jeg er så stor, så stor, så stor, men har det nogen værdi? Når jeg vil være en mand, Mowgli, en rigtig menneskemand. Jeg er lige præcis menneskemand med rigtig menneskeforstand. Det her er bare nogle af de mange hits fra opsamlingssoundtracket Disneys bedste klassikere. Resten kan du nyde af, hvis du køber CD'en eller musikkassetten. Den kan købes i både den danske og den amerikanske originalversion. Det her bliver årets musikjulegave til hele familien. Jeg elsker ham, far. Walt Disney Pictures præsenterer en helt ny tegnefilmsoplevelse. Pocahontas. John. Jeg må se dig igen. Historien om to forskellige verdener. Du behøver ikke kæmpe med dem. Bed mig ikke om at gøre det igen. Jeg kan ikke forlade dig. Gå væk. Nej, aldrig. Her er den sti, jeg vælger. Og en sand kærlighed. Se Pocahontas i biografen. CD-ROM technology is opening up a new world of storytelling. And now Disney introduces its very first interactive CD-ROM, based on the hit feature film, The Lion King. Hey there! Welcome to the jungle! Each magical page of Disney's animated storybook, The Lion King, is filled with exciting and colorful adventures that bring Simba and his friends to life in a whole new way. Play games and interact with your favorite characters. Search for hidden surprises. And learn from wise old Rafiki. Look! Relive the adventures of the Lion King and create new ones at home on your computer. Discover the artistry of Disney storytelling. And the latest in CD-ROM technology. Disney's animated storybook, The Lion King, coming soon for your home computer. Walt Disney Videos præsenterer en verden fyldt med magi, som kan blive din for evigt. Walt Disney Home Entertainment har tidligere givet dig en række vidunderlige historier om venskab, som Bambi, Pinocchio og Junglebogen. Og nu kommer endnu en Walt Disney-klassiker.
For første gang på købevideo, Mads og Mikkel. Det er den uforglemmelige historie om to venner, Mikkel Jernrev og Mads. Og Jern Jagthund. To venner, som ikke vidste, at de burde være fjender. Når Mads kommer igen, så er han en jagthund. Men deres opvækst har ført dem ind på hver sin vej. Vi er stadig venner, ikke sandt? Den tid er forbi. For jeg er en jagthund nu. Og nu bliver deres venskab sat på sin hidtil hårdeste prøve. Mads og Mikkel. Kom! Efter! De efter Mikkel! Jeg lader slippe den gang. Nu kan du opleve denne åndeløst spændende og vidunderligt charmerende film. Kan snart fås på købevideo, dog kun i en begrænset periode. Walt Disney-klassikeren Mads og Mikkel. Og vi vil altid være venner. Altid. Dit bestemmelsessted, det ydre rum. Din hastighed, astronomisk. Mulige sammenstød, asteroider. Din sindstilstand, ubeskrivelig. Mellem jorden og månen ligger eventyret. Den største attraktion i universet, Space Mountain, finder du i Disneyland Paris. Disney's Aladdin i en helt ny samling eventyrligt spændende tegnefilm. Nu på købevideo. Wow! Mød Aladdin, Jasmine, Genie og alle dine andre venner fra biograffilmen Aladdin. Det må vi kigge på. Kig med på de tre første eventyr i denne forrygende samling. Det er som at få tre ønsker opfyldt. Ja! I Aladdin kommer til undsætning redder Aladdin Jasmine fra en ond giftesyg ånd. Kom, min kære. Lad os drage bort sammen for evigt. I ånden i flasken tager ørkenskurken Abismal, Aladdin, Jasmine og Genie til fange. Sådan ja! Først stjæler jeg dit tæppe, og så din lampeånd! Og i ulykkeskatten er en tyv på spil i paladset. Jeg tager en af dem, og en af de der! Glæd dig til tre gange spænding, latter og romantik. Ja, den er jeg med på. De tre første købevideoer med Disneys Aladdin på nye eventyr kommer snart. Fra Agrabahs ørkensand til dig! Disney's animation genius brought you the dazzling excitement of Aladdin. Ooh. And was at the forefront of technology with the breathtaking spectacle and the majesty of the Lion King. Now, Disney brings to video one of the most unique animated movies of our time. Tim Burton's The Nightmare Before Christmas. This amazing motion picture takes three-dimensional animation to new heights and to a new world filled with unforgettable characters led by the Pumpkin King, Jack Skellington. Surprised, aren't you? I knew you would be. It's a story filled with laughter, holiday cheer, and high-spirited musical fantasy. What's this? What's this? There's color everywhere. What's this? There's white things in the air. What's this? I can't believe my eyes. I must be dreaming. Wake up, Jack. This isn't fair. Oh, oh, oh. What is this? Prepare for a delightfully different trick or treat holiday experience. The Nightmare Before Christmas, coming soon on video. En af verdens mest elskede tegnefilm, Junglebogen, kommer nu i en helt ny spillefilmsversion. Legenden om drengen Mowgli, som vokser op i junglen blandt vilde dyr.
Why do you suppose he stares at us like that? Because to him, you are food. Nu får du endelig lov til igen at møde Baloo, Kong Louie, Shere Khan og Bagheera. Gå ikke glip af eventyret Junglebogen. Nu er den virkelig.